Ja, jeg glæder mig. Her kommer hun, smukke Laura. Værsgo. Allerede første gang, jeg så Laura, så tænkte jeg, at hun var den, jeg kunne stole på til at stille sig op og lave en ballade, sådan så hårene rejser på folk. Og jeg har bedt hende om, at vi kommer ud, hvor man føler, hun satser noget. Mine damer og herrer, Laura. Det ligner en glad Laura. Er det en glad Line? Altså. Nej, hvor er du god. Det er jo helt overdrevet. Du har også en lethed og en sikkerhed. Det er som om, du står på scenen, og så gør du sådan her. Sådan der, her hører jeg hjemme. Og det får man virkelig, når man sidder her, så tænker man, ja, det er det, hun gør. Hun hører hjemme der. Sådan. Hvis jeg skulle finde et eller andet, så skulle det være, at du kan så meget med din stemme, at du kunne godt gøre sangen mere til din egen. Du synger den rimelig meget by the book, og så til sidst, så flipper du lidt ud. Mere af det. Mere af dig. Helt klart. Hvad siger du, Blackman? Det er helt klart. Det er helt klart en lang spaceretur ned gennem Villakvarteret. Første vers. Det lyder ikke specielt solidt der. Du er usikker. Andet vers. Sker der noget, så er det værd at vente på det, der sker. For det er mirakuløst på mange måder. Meget, meget lækkert og meget, meget personligt. Helt klart. Jamen, værset, det er jo en utrolig rejse at gå for altså, så dybe toner til der, hvor du ender. Altså, det kender jeg ikke, tror jeg, andre end dig, jeg kender, der kan på den måde. Så flot. Ja. Fantastisk.